I samarbejde med Stop Spild af Mad fik vi opgaven, der lød på, at vi skulle mindske madspild i Danmark. Vores primære målgruppe er unge studerende, der bor alene. Når man bor alene, når man ikke altid at få spist, hvad man har købt, før det bliver for gammelt. Rester bliver til ingredienser, når man har mange. Et par gulerødder og et kyllingelår er ikke en ret i sig selv. Derfor har vi skabt appen Mere Mad, hvor du sammen med andre deles om at smide i gryden til et helt måltid. Hent appen, opret en bruger, og du er klar. Du kan enten oprette en ny gryde, eller deltage i en, som allerede er oprettet. Uanset hvad du vælger, smider du dine ingredienser i gryden, så andre brugere kan se dem. På den måde kan du vælge en gryde, der passer til de rester, som du har liggende. Hvis du ligger inde med nogle rester og ikke selv har mulighed for at deltage, kan du også vælge at donere dem til en trængende gryde. Når du opretter en gryde, skal du indtaste navn, tid og dato for måltidet. Herefter er gryden åben for tilmelding. Det er også muligt at oprette faste grupper, hvor de andre medlemmer får besked, når du har sat en ny gryde over. Nu kan du lægge dine rester i gryden og vente på, at andre gør det samme. Man vil løbende kunne se forslag til opskrifter, alt efter hvad der bliver lagt i gryden. Samtidig vil appen komme med tilføjelser til hvilke ingredienser der mangler for at fuldende retten. Appen skal spredes på siden for Stop Spild af Mad, og der bliver sendt en besked til alle fans, hvor de opfordres til at downloade appen. Hele ideen med denne app er, at man først og fremmest skal dele gryde med sine venner og bekendte. Derfor ville oplagte steder at starte være kollegier, boligforeninger eller lignende steder, hvor det er nemt at tage en bruger under armen og dele med naboen. Mere Mad samler folks overskydende rester og mindsker spild af mad. Derudover sparer brugerne penge på en sjov og social måde.